Det danske skattesystem, det er om noget, noget forvirrende og noget omsonst. Derfor kan den her video måske være rigtig interessant for dig, hvis du investerer i aktier. Jeg har netop til den her video fundet frem og samlet nogle af de her måder, hvorpå man kan komme til at så betale lavere skat, og i nogle tilfælde komme til at så slippe helt for skattebetalingen, når det kommer til investering i aktier. Der er flere forskellige metoder, så husk at se videoen her helt til ende, fordi der kan være nogle af de her metoder, som du måske ikke i forvejen var klar over. Og er der nogle ting, jeg ikke fornævnt i den her video, har du nogle tips og tricks til, hvordan man kan komme til at så få en lavere skattebetaling for ens investeringer, så skriv rigtig gerne dit tip ned i kommentarfeltet, så andre også kan gøre brug af det. Jeg bruger rigtig meget tid på de videoer, jeg laver her på min kanal, så jeg vil sætte super meget pris på, hvis du bare gider at klikke på like-knappen. Det hjælper altså min kanal her super meget. Jeg laver videoer hver eneste uge om investering og privatøkonomi, så klik også på abonner-knappen, hvis du ikke gør det i forvejen. Hvis du er ny til investering, eller bare godt kunne tænke dig at så få en gratis investeringsplan, jamen så kan jeg anbefale dig det, der hedder Nord Investments. Hvis du klikker på det link, jeg har skrevet ned i beskrivelsen, så kommer du ind til en side her, hvor du skal besvare en række spørgsmål, og så får du kvit og frit en investeringsplan tilsendt til dig. Jeg har lavet videoer tidligere, der omhandler nogle af de punkter, jeg kommer til at gennemgå her, så tjek beskrivelsen ud, og har jeg sendt et link til alle sammen. Så hvis der er nogle af de her punkter, jeg kommer ind på, du gerne vil vide lidt yderligere omkring, jamen så kan du eventuelt tjekke nogle af de videoer ud. Den første metode, vi skal kigge på, det er nok den mest kendte af dem alle sammen. Det er aktiesparekontoen. Aktiesparekontoen, det var en, der blev indført her for et par år siden, og er en konto, hvor du kan investere i aktier og aktieindeksfonde. På den her aktiesparekonto, der er der det, der hedder en indskudsgrænse PT, som er på 106.600 kr. Det er dog blevet aftalt, at den her indskudsgrænse skal hæves til 135.000 frem mod 2026. Det, der gør aktiesparekontoen rigtig attraktiv, det er, at alt det afkast, der genereres på aktiesparekontoen, jamen det bliver kun beskattet med 17%. Når du investerer på et almindeligt aktiedepot, jamen så vil afkast blive beskattet med 27-42%. Så det kan i rigtig mange tilfælde give rigtig god mening, og så have aktiesparekontoen som noget af det første at fokusere på, hvis man vil i gang med at så investere i aktier. Det er super let at komme i gang med en aktiesparekonto. Man kan oprette det via ens egen bank. Man kan også benytte en platform som for eksempel Saxo Bank eller Nordnet. Her kan du efter meget få klik få oprettet en aktiesparekonto, og så er du sådan set klar til at overføre penge, og så er du klar til at investere i aktier. Det næste punkt, det er et, der nok er lidt negligeret af nogen, især måske hvis man er i de yngre generationer, det er netop pensionsordningerne. De mest aktuelle, det er det, der hedder en ratepension og en aldersopsparing. En ratepension her, der får du fradrag, når du indbetaler til den. Så allerede ved indbetalingen, jamen, så er du med til at så spare penge på skatten, så at sige. Du kommer til at betale mindre i skat på din arbejdsindkomst, fordi du vælger at så indbetale til en ratepension. Ydermere, når du så investerer i værdipapirer på en ratepension, jamen, så alt det afkast, der måtte blive genereret, det bliver kun beskattet med 15,3%. Det er det, der også hedder PAL-skat. Aldersopsparing, det fungerer lidt på den samme måde. Her er der dog ikke fradrag, når du indbetaler til en aldersopsparing, men til gengæld så er det skattefrit, når du får den udbetalt, når du altså når din pensionsalder. Aldersopsparing, der kan du indbetale 8.800 kr. Om året. Dog når du kommer frem tættere mod din pensionsalder 7 år før, jamen, så kan du indbetale et væsentligt højere beløb. Og ligesom en ratepension, alt det afkast, der måtte blive genereret på en aldersopsparing, jamen, det bliver altså kun beskattet med 15,3%. Så hvis ens mål med at investere i aktier er, at de penge, man får genereret, de skal først bruges, når man engang går på pension, så giver det rigtig god mening at så fokusere på pension og få udnyttet de her muligheder som noget af det allerførste. Fordi på sigt, der kommer du altså til at få mest ud af det ved at altså udnytte de her pensionsfordele. Det næste punkt, det er især interessant for dig, der er boligejer. Det omhandler det, der hedder negativ kapitalindkomst. Det her punkt, det er et, jeg er blevet gjort opmærksom på fra en af jer derude, der har kommenteret på min video. Og det her, det er et meget kompliceret emne, tror jeg godt roligt, man kan sige. Og det kan nok være lidt svært at forstå, hvad er egentlig meningen med det. Men lad mig prøve sådan så vidt muligt, og så forklare det så simpelt som muligt. Det er sådan, når du har et realkreditlån, altså du har været ude og optage et lån til din bolig, så er der oftest nogle renter forbundet med det her. De her renteudgifter, det er det, man kan betegne som negativ kapitalindkomst. Og hvis du har negativ kapitalindkomst, jamen så hvis du så samtidig har noget positivt kapitalindkomst ved for eksempel at investere i ETF'er, der ikke er på skats positiv liste, jamen så bliver de her beskattet som kapitalindkomst. Men fordi du altså har den her negativ kapitalindkomst samtidig, jamen så kan du altså være med til, at det afkast, du måtte få for dine investeringer, der bliver beskattet som kapitalindkomst, den skattesats bliver rent faktisk mindre. Og det er her, hvor jeg også selv synes, det er lidt langhåret at så finde ud af de helt specifikke regler. Det, jeg har kunnet læse mig frem til, det er, at hvis du har samlet negativ kapitalindkomst på mindst 50.000 og derover, så er det sådan, at det afkast, du måtte få fra kapitalindkomst, altså for eksempel fra ETF'er, der ikke er på skats positiv liste, jamen det bliver kun beskattet med 25%. Hvis vi så når op fra de 50.000 og op til 0 kroner
i negativ kapitalindkomst, jamen så bliver den skat, du bliver trukket for de her værdipapirer, jamen den bliver så på 33%. Men det er jo stadigvæk mindre end for eksempel, hvis man kommer over progressionsgrænsen på et almindeligt aktiedepot, hvor afkastet bliver beskattet med 42%. Det skal jo lige siges, at det her det gør sig kun gældende, hvis man samlet set har negativ kapitalindkomst. Så det vil sige, hvis du kommer til at tjene væsentligt mere på dine investeringer, end du har af negativ kapitalindkomst via dine udgifter til dit realkreditlån, jamen så kommer det her ikke til at være aktuelt. Så det her det kan være rigtig svært at så komme til at så måske danne sig et overblik omkring, især fordi vi jo ikke ved, hvordan aktiemarkedet kommer til at udvikle sig. Men hvis man for eksempel er i et år, hvor man har investeret i nogle af de her værdipapirer, der bliver beskattet som kapitalindkomst, og de samlet set har givet et lavere afkast end det tab, så at sige, man har haft ved negativ kapitalindkomst, jamen så kommer du altså til at blive beskattet mindre, end hvis du samlet set havde haft positiv kapitalindkomst. Jeg håber, det her det gav sådan nogenlunde mening. Som sagt, det her det er noget, der er meget nyt for mig, og for mig også virkede det rigtig kringende. Hvis du er boligejer derude og gerne vil spekulere lidt i det her, vil jeg nok kalde det, så vil jeg nok anbefale dig at hive fat i skat, så de kan se på din finansielle situation og måske give nogle anbefalinger til, at det her rent faktisk noget, der kører aktuelt for dig og live. Fordi det er ikke kun sådan noget som realkreditlån, der kommer til at have en indflydelse på det her. Det kan også være andre renteindtægter, du har fra nogle andre projekter. For eksempel hvis du har udlejningsejendomme, eller hvis du har obligationer, eller hvis du får renteindtægter for indstående i banken. Så hive fat i skat, hvis det her det er noget, du tænker, der kunne være aktuelt for dig. Det næste punkt omhandler dig, der har børn. Vi skal netop tale om børneopsparing, fordi når du investerer via en børneopsparing, så er alt afkastet skattefrit. En børneopsparing det er noget, man kan oprette i de fleste banker. Den skal være oprettet, inden barnet fylder 14 år, og der er en låsningsperiode på minimum 7 år. Det betyder, at du kan tidligst få udbetalinger fra din børneopsparing, når du er 14 år, og senest, når du er 21. Det er sådan, at du pt. Kan indbetale 6.000 kr. Om året på en børneopsparing, og maksimalt set i alt kan indbetale 72.000 kr. Men når du så har indbetalt til en børneopsparing, så kan du så investere i værdipapirer. Og uanset hvor meget de her værdipapirer måtte stige til i værdi, så er alt afkastet skattefrit. Og det kan altså blive til rigtig mange penge, ens barn kan komme til at så få, for eksempel som 18-årig, hvis man altså går i gang med børneopsparingen så tidligt som muligt. Det næste punkt, det læner sig lidt op af det her, for det handler også om børn. Det er netop her, hvor man kan gøre brug af børns personfradrag. Det er jo sådan, at når man går på arbejde, både som børn og som voksen, så har man jo et fradrag, altså et vist beløb om året, hvor man ikke skal betale skat af. Og det er sådan, at det her personfradrag, det er noget, man kan gøre brug af som barn eller som ung, fordi hvis du har kapitalindkomst, så kan du rent faktisk benytte det her fradrag. Så hvis du investerer i produkter, for eksempel ETF'er, der ikke er på skats positivliste, og dermed bliver beskattet som kapitalindkomst, det kunne for eksempel være sådan noget som Vanguard FTSE All World, det er en ETF, der bliver beskattet som kapitalindkomst. Det kan også være akkumulerende investeringsforeninger, blandt andet den, der kommer fra Sparindex, der hedder Sparindex Index Globale Aktier Minimum Risiko Akkumulerende. Hvis du investerer i en af de her to produkter som barn, altså som voksen, der vil du skulle ind og oprette en, det, der hedder en konto for mindreårige. Det kan du blandt andet gøre hos Nordnet, men du kan også gøre det i din egen bank. Så alt det afkast, der bliver genereret, jamen der går man ind og så bruger af personfradraget først. Og det her personfradrag, det er rimelig højt, så for langt de fleste, så vil de jo rent faktisk komme til at så opnå, at alt det afkast, der bliver genereret, jamen det er rent faktisk skattefrit. Så det her, det er en rigtig god måde, hvorpå man altså også kan investere for ens børn, og altså ikke skulle betale noget som helst i skat for det afkast, der måtte opstå. Det næste punkt, det omhandler, hvis man har aktier, som man har tabt nogle penge på. Det er jo sådan, at hvis du har aktier med tab, og du sælger ud af det, jamen så er det tab, det bliver så modregnet i den eventuelle gevinst, du måtte have fra andre aktier. Nogle gange så tror jeg, det her er noget, folk de sådan glemmer lidt, eller sådan overser lidt. Et godt eksempel kunne være, for eksempel, hvis man har investeret i en aktie på et tidspunkt, en hyped aktie måske, som så lige pludselig bare er faldet fuldstændig til jorden, og man har tabt næsten alt på den her aktie, så har man måske et fradrag på, det ved jeg ikke, 10.000 eller 20.000 kroner, eller hvor meget det måtte være. Jamen hvis den her aktie, den er en, man vurderer, at det er en, man alligevel bare vil sælge, eller det her det er en aktie, man ikke tror på, kan komme til at stige igen i fremtiden, og man samtidig har haft et aktiegevinst samme år, jamen så kan det give rigtig god mening måske at så sælge ud af den her aktie, for at komme til at så betale lavere i skat. Og det gør sig særlig gældende, hvis man er kommet over progressionsgrænsen. Og progressionsgrænsen, det er den her grænse, der er på, fra hvornår du skal betale 27% i skat af aktieindkomst på et aktiedepot, og hvornår du så skal betale 42%. Så hvis du for eksempel er kommet over den her progressionsgrænse, så kan du altså udnytte det, at du har aktier med tab, sælge ud af dem, for så samlet set at komme ned under den her progressionsgrænse, og dermed i sidste ende komme til at så betale mindre i skat. Man kan sige, overordnet set, så har man jo tabt en masse penge på de her aktier, man kommer til at sælge ud. Så på den måde har man jo ikke tjent noget på det, så at sige. Men igen, hvis ens planer alligevel er, at man vil sælge ud af aktien på et tidspunkt, eller man ikke længere tror på aktien, jamen så kan det give rigtig god mening at så
så eventuelt gøre det, når man altså er kommet over den her progressionsgrænse, eller hvis man bare samlet set vil, i det her år, man nu sælger den ud, vil gerne betale mindre i skat. Det her, det var de punkter, jeg havde fundet frem til den her video, og som sagt, skriv rigtig gerne ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle punkter, som jeg ikke er kommet ind på i den her video, som altså kan være med til at så gavne andre. Har I ikke også allerede gjort det, smid rigtig gerne et like efter videoen, det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med, til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.